Så fik jeg læst færdigt. Jeg skal lige uploade det der. Klokken er 11:30 nu. Det er som om måske der er blevet lidt skyde. Klokken er 11:30. Så lad os lige åbne døren her. Stop, så jeg vil bare ligge nu og vente på, at solen går ned, og så se Star Trek og sådan noget. Jeg skal lige uploade alt det her. Først, så det kommer først senere, det her video. Lige upload det der. Jeg sidder længst. Så det er gjort færdigt der. Jeg skal lige upload det. Jeg skal lige have en tår kærmælk. Jeg har været i bruser og købe noget koldt at drikke. Så det må jeg gøre i morgen også. Var der måske en lille smule skydedag. Jeg købte koldt skål og kærmælk. Lad os lige starte med kærmælk. Og så må jeg lave Jeppe på dagen lige luner en frikadellen og koldt kartoffelsalat. Og en tomat lige luner der om et par timer der. Så må jeg købe noget i morgen også. Så må jeg købe kærmælk og koldt skål i morgen. Gennem dagen og stille og roligt. Så lad os åbne døren nu og skrue fra positionen, skinner lidt ind. Så tager lige en enkelt grad. Og så åbner her. Skruer ned her også. For at beskytte mig mod varmen. Så den er så på vej, den 29 nu. På vej mod 30 der. Så det kommer først senere, jeg vil lige uploade alt det der nu. Så vil jeg gå i seng og se Star Trek.